Så var det ikke. Det var en sæson, så er det ikke. Altså, det var
Der må jeg ikke se ham. Hun søgte lidt på vej derud. Asbis Anso, en følge fod, nogle følger hele programmet igennem, dejligt opmærksom. Momentvis er den lige inde i pressen med en lille tid, men det er meget let. Så hænger den lige en detalje før højrevendingen i gruppen. Men ellers følger den rigtig flot og opmærksom, korrekt hele programmet igennem øvelsen, et stort SG. Ser under gang, den ser ingen fejl i, den får noget fortrindeligt fra. Afdækningen er indkaldt. Jeg kravler den ned, den kan lidt hurtigere, så øvelsen går her i et SG. Stående løb, den hundelængde, så står den og bliver stående. Den kommer rigtig hurtigt på indkaldet, og desværre også så hurtigt, at den støder ind i dig. Og så får vi en lille skrivesidning i den afsluttende grundstilling. Øvelsen her er et god rapportering. En rigtig dygtig rapportør og et flot stykke arbejde. Jeg har en lille anker over, at den støder ind i dig, når den skal ind og aflevere. Den skal lige stoppe den endelse før, men jeg holder øvelsen i et lille fortrindeligt. Det samme gør sig gældende med flugtspringen, med klatterspringen. Jeg holder øvelsen i et lille fortrindeligt med den anke, at den støder ind i dig ved afleveringen. Den må gerne sætte tæt, og den må også gerne sætte op af dig, så der er ikke stød ind i dig. Fremadsendelsen, der har jeg en anke over, at den skal løbe mere igennem, og fremadsendelsen bliver lidt skæv. Øvelsen her går et god. Afdækningen og afledningen af jorden får du fortælle for, at vi ender i dag prædikatet SB 93.